Nej, du, jeg er leder Jens Ole, du. Nej, leder Jens Ole, du. Så var jeg fanden gammel i Rema 1000, du. Jeg skulle have en ny brækspandkøjt. Og navn knibe, jeg kunne få mit vasketøj herunden op. Og navn fås ruller, og så køjte jeg en rollade til kaffe i aften. Og der tog pølsehårene, kunne jeg, når jeg skulle med af bus hjem, for min cykel er gået i stykker. Nej, min bil er gået i stykker. Ja, og så kom jeg op til kastet, så stod der sådan to damer og fumler rundt, jeg i køjten en hel masse, jo. Så har jeg i køjten døde fisk, du. Jeg må pakke ind i noget plastik, du. Og det må gå en hul og skige. Så jeg holdt det væske fra den døde fisk, og det lå jo over bogen, så holdt min værdi kom til at lave der døde fisk, du. Føj for satan. Føj for helvede, du. Fanden gammel, du. Så fik jeg pludselig travlt, for jeg skulle med bus. Jeg kom for sent, og jeg så lige rev af bus, du. Fanden gammel.